User entered your channel. User entered your channel. User left your channel. User left your channel. Channel switched. Hi, Alan. How are you? Hi, Robert. Oh, jeg prøver at tage en ventusdæk engang, så håber jeg, at den ikke er alt for ring. Den er rigtig god i snæver til mix, som det er i dag. Ja. De andre, den er svær. Ja, den har jeg haft lidt mas med. Ventusen er meget mere harmonisk at flyve.
jeg synes, der er tavs på kanalen. Der er fuld koncentration. Thank you.
hed, men jeg kunne ikke komme over. Nej, det var en skam klumpen. Jeg undrer mig også over, at alle andre de bare fortsat. Ja, jeg vil i hvert fald gerne over her. Jamen, du er vel kommet over? Ja, det gik lige med hiv og sving. Hvad har du til vendepunkt til? 72. Jeg er 58. Er det flot? Det vil jeg vise sig. Jeg kan næsten lige så godt lade være at flyve med, for det her er ikke meget ved. Og der er mange, der er gået den vej, Torben. Jo, men det skulle man have gjort fra starten, hvor jeg jo vidste, at det er 5 meter synk over alt der. Ja, det er jo det. Jeg kan heller ikke engang komme ud, når det er Esbjerg, det er helt dumt. Kan du ikke gå over til venstre og holde dig på den vist der? Ja, men der skulle man også over, jeg er nede i 1200. Nå, for sådan. Thank you.
Hold da op, det er først nu, jeg kan komme sydpå. Hold da op, Tom. Jeg er helt ude vestpå, og kommer en til, jeg var ned i 900. Flytter. Ja, det er rent til grin, men ja, nu flyver jeg alligevel. Thank you.
har vel vendt anden vendepunkt, ikke Tim? Jo, jo. Hvad med dig, Egon? Ej, jeg vender først nu. Okay. Er du kommet op, Torben? Ja. Jeg ligger i 1800. Okay. Men jeg er jo langt bagefter de andre. Ja. I er vel snart oppe i tredje? Ej, vi har vandt andet. Ja, okay. Pint, han ligger også herude. Okay, ja. Han er ikke på teamspeed. Nej, okay.
Kan I køre på de lave strande til? Ja. Skal jeg lige først have vendt andet? Ja, det var det. Jamen, det giver fornuftigt. Ja. Thank you.
to forreste, de er 30 km foran mig. Hold op. Det er Eagle og BMA. Ja. Kommer du over den side til? Ja. Så har man endelig fået vendt. Og nu går Tom til løbet. Jo, tak. Thank you.
Hej Egon. Hej Torben. Det er den forkerte vej. Nej, det er den rigtige for os begge to nu. Nå ja. Thank you.
Lykke. Ja, lige et øjeblik. Så var den der. Så får du tillykke med jer. Tak.
Ja, jeg vil sige tak for nu, og kom godt hjem. Ja, og lige jo, tak skal du have. Tak. User disconnected from your channel. Torben, du må have en god tur hjem. Ja, jeg kan godt forstå, at I ikke gider vente. Vi hører Svetto. Hej hej. Ja, tak, hej. User disconnected from your channel. Disconnected.